Så, goddag. Og velkommen til René's og Kaspers hjemmelavede anlæg. Som ligger over det hele. Det ligger sådan lidt her. Vi tager det fra en ende af. Vi har en forstærker, en bilforstærker. Den sidder til et batteri. Det har vi hernede et sted. Jeps, batteriforstærker. Så har vi noget højttalerværk. Det skal ind i. Vi har en subwoofer, det skal vi have ind i. Noget mere højttalerværk. Vi skal have hentet nogle bedre højttalere. De der, de stinker. Må jeg ikke dræbe den? Nej, du må ikke dræbe den. Så er vi i gang med at lave en kasse til det. Det skal alt sammen stå i den der cykelanhænger. Og kassen er vi nået så langt til, at man kan tage en øl. Det gør vi her. Gå ned til vores kasse. Og 1, 2, voila. Her har vi starten på vores kasse. Som er et bord. Det er nemlig rigtigt, René. Det er et bord. Det vi nu vil sætte os og drikke en øl på. Så vender vi tilbage med resten af fortsættelsen på Kaspers og René's utrolige eventyrsanlæg. Vil du sige farvel?